fra top til tå. Det kan jeg godt lide. Ja. Det eneste, der mangler, det er sådan set nogle diamanter. Dem har jeg ikke nok af. Jeg har engang haft en rigtig stor en. Men den går ud i vasken. Ja, jeg savner den stadigvæk. Det er ikke noget, der vil. Så er jeg ude og spise uden diamanter. Så du går ud og spiser? Ja, det gør jeg tit. Og det er jo der selv, at jeg godt kan lave mad. Jeg er faktisk næsten verdensmester. Det er, hvis jeg selv skal sige det. Jeg er bedst til rullepølser, sylte og den slags. Og brudkål. Det kan jeg godt lide. Det giver en god luft i maven. Og så skal der virkelig luftes ud af det. Så det er ikke hver dag, du bruger køkkenet? Jo, det er ikke hver dag, der var med. Nej, jeg sidder tit i køkkenet. Og så læser jeg lige en kryds og tværs. Det går der meget tid ved. Men der er noget mere tid med smøgerne. Med smøgerne? Ja, dem elsker jeg faktisk. Ja, jeg ryger som en kortdel.